is them. Mila. Hi, Mila. Nu ligger du søvnløs som mig og tænker på, om jeg måske har det som dig. Så burde vi nu gå hver vores vej og fortsætte hver for sig. Hvis bare vi kunne slette det, vi har at starte forfra. Men det lægger sig den gjort. Når alt er sagt og alt er gjort, er det mega sagt den gjort. Vi glemmer. Hej, Lia. Hej. Hej, Mila. Vi glemmer alting i nat. Hej, Liam. Hej. Oh, love her. I don't fit through these, though. Eh. Hej, Liam. Just cook nicely. Nice. Why can't we cook? Nice. That's probably a put it there and snap it kind of deal. We can play nice. No. Must be say no.
Du ser det her ikke bare lækkert ud. Det er ved at være koldt herude nu, ikke? Mhm. Mhm. Thank you.